Under de hårde isvintre i 40'erne fryser Storebælt ofte helt til. Den eneste måde at transportere passagerer og varer over bæltet er ved at bevæge sig hen over den tykke is. En båd skubbes afsted, og er der åbent vand, springer alle op i båden og sejler over vågen. Her er det en gruppe falkfolk, der den 22. februar 1940 tager afsted fra Korsør med kurs mod Nyborg. De er på en usædvanlig opgave. De skal i Odense hente to løver, der skal være med i en film i København. Storebælt har på dette tidspunkt været tilfrosset i 10 dage. Hurtigt bliver det for varmt med de tykke frakker. Forude venter 18 km gåtur. Der er en livlig trafik på isen, og flere har fundet på smarte måder at lette det hårde arbejde på. Da transporten er 2 kilometer fra Nyborg, får falkfolkene lov at hænge bag på en lastbil. Endelig dukker Nyborg Strand op. Efter 5 timer på isen når falkfolkene i land. Dagen efter læsses de to løver, der i alt vejer 450 kilo, på en isbåd, og turen går tilbage til Sjælland. Et stort opbud af mennesker og gods venter på en lejlighed til at krydse isen. Nu er der til med tæt tåge på bæltet. Flere steder er der render i isen. Fiskere hugger et spor, og falkfolkene tager tilløb med de to løver. Da falkfolkene når frem til Korsør, er rygtet om løverne løbet i forvejen. Og løverne har det fint. Også vinteren 1953-54 er hård. I januar-februar er Storebælt frosset til, og det giver store problemer for færgefarten. Her kæmper færgen Korsør med ismasserne. Den 23. februar 1954 sker en tragisk ulykke på bæltet. Bilfærgen Broen kolliderer med isbryderfærgen Holger Danske. Ved kollisionen skoldes 2 søfolk på Holger Danske ihjel, da en dampkedel revner. Isbryderfærgen er så medtaget, at den må sættes på grund for ikke at synke. Bilfærgen Broen klarer sig i land, men skaderne er omfattende.